Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Morten Gaming kanalen, og velkommen til episode 6 af min Minecraft Survival serie. Jeg håber, I alle sammen er ude og nyde de sidste sommerdage og det gode vejr, fordi det er jeg tydeligvis ikke, men jeg er jo også en gamer. For jeg er en gamer, jeg spiller hele natten og måske ikke sige, hvad jeg skal gøre. Ja. Ved I hvad? Selvom det er godt vejr, så kan vi godt hygge os lidt med noget Minecraft. Og ved I hvad? Det går for rygende. Prøv lige at se alt det her, det har jeg bygget i survival. Er jeg stolt af mig selv? Ja, jeg har et iron svær. Altså, hvem? I kan bare komme ind. Seriøst, bare komme ind. Den der creeper der. Seriøst, skal vi bare lige flække den? Okay, rolig. Ja. Seriøst, hvor sej jeg var. Nå, vi skal lige være seriøse her engang, fordi at jeg har jo nogle store planer for i dag. Vi var nede i minen i sidste afsnit, og der fik vi altså skaffet en masse togbaner. Og det gav mig en idé om at bruge togbaner. Jeg ved ikke, om jeg kan se det ude i horisonten, fordi det kan jeg ikke. Hvor er vandet? Vi går lige op i mit udsigtstårn, som jeg har bygget. Det er nemlig blevet mit udsigtstårn, fordi at Bo gider simpelthen ikke at bo i sit hundehus. Hvad er du for en hver lille en, Bo? Hvad er du for din hver lille en? Ja, du er en hver lille en. Bo, han gider ikke at være i sit hundehus, så det her det er simpelthen blevet vores udsigtstårn, har jeg besluttet mig for. Og prøv at se, der er en by derovre, og den der by der, den vil jeg rigtig gerne have en togbane over til. Og over i den her by her, der er der altså nogle villagers, som sælger alle mulige grinerne og fede ting. På sigt tror jeg, at det giver god mening at bytte med de her villagers. Det kommer selvfølgelig an på, hvad det er, de bytter med. Men jeg kunne forestille mig, at jeg får brug for det. Så jeg tænker, vi skal lade en togbane, der bare kører hele vejen over til den der by der. Det er bare dovenskab længe leve. Er det rigtigt, Bo? Vi er så dovne. Okay, vi har 53 togbaner. Vi har noget iron, det vil sige, at vi kan lave nogle flere togbaner. Det tænker jeg da bare, vi gør med det vunds. Der ligger svinekotelet her. Gud, for tager det lang tid. Okay, skal vi ikke lige lave en ovn mere? Vi har en ovn mere. Hey! Spørgsmålet er, hvor mange togbaner kan jeg lave ud af det her? Jeg kan simpelthen ikke... Hvordan er det nu, man laver togbaner? Hvordan er det nu, man laver det? Jeg kan ikke finde ud af noget. Man skal faktisk bruge vildt mange iron. Ej, hvor besværligt. Har jeg så nok iron til at lave bukser? Så. Så er jeg glad. Full on iron udstyr, det er altså bare perfekt. Det er dejligt. Så ved jeg, at der er noget tryghed. Nå, Bo, skal du med ned og lave? Skal du med ned og lave en togbane? Skal du med ned og lave en togbane? Hvordan var det? Var det sådan her? Og så en pind. Okay. Men jeg skal nok heller ikke lave for mange togbaner. Medmindre jeg sådan skal lave en sådan helt forlystelses togbane. Hvor man sådan flyver sådan her. Ej, det ved jeg ikke. Skal man det? Skal jeg ikke bare lave en helt normal togbane? Selvom det er selvfølgelig lidt kedeligt. Ej, det må godt lige hoppe lidt nogle gange. Skal vi lave en hyggelig togbane? Sådan en, der kører over træerne og sådan noget. Ej, det kunne man gøre. Man kunne lave sådan en rigtig fed... Vi laver en rigtig fed togbane. Jeg bruger så også alt mit træ på det. Okay. I got an idea. Vi sørger for, at vores udkigstårn ikke bare er et udkigstårn mere. Vi gør sådan her. Hvad skete der? Nej, Bo, han slog sine små fusser. Bo! Au! Er du okay? Nej, se dens hale. Skal vi gå over og slagte en ko for din skyld? Den har da altså med at falde ned herfra, og jeg ved ikke hvorfor vi slagter en ko. Bo er allerede klar. Prøv at se. Bo er bare sådan, mad. Okay, vi starter lige med at sørge for, at det lige laver en ko mere her. Så slagter vi bare lige dig. Okay. Se her, Bo. Sådan, ja, så bliver du glad. Det er godt, vi alle sammen skal altså være glade herinde. Det er ikke kun mig, der skal være glad. Så vi starter togbanen her. Og så kører den sådan en vej. Så kører togbanen sådan her. Den her vej her. Ej, man kunne køre sådan igennem bjerget der. Det vil være mega sejt og plaget. I virkeligheden ikke også, når man har sådan en her togbane, så kan jeg faktisk også bare sådan stjæle de der villagers, og så fange dem herinde i mit hus. Og så er jeg modbydelig og ond. Ej, man kan også lave en vippe, og så kan man sådan hoppe ned i den der swimming pool. Det kan være, at den snart skal begynde at gå nedad, den her togbane. Den skal jo ikke være heroppe hele tiden. Okay, jeg har det. Vi gør sådan her. Ej, hvor sejt. Så kører man sådan lige ovenpå et træ her. Det er faktisk meget fedt. Det kan jeg godt lide. Det er sådan lidt sejt og kreativt. Nu hopper jeg lige ned her. Au! Så kører togbanen sådan her. Skal man lige være sådan mega kreativ og lave en søjle her. Det er jo sådan lidt en ligegyldig mindre detalje, men vi prøver og håber på det bedste. Ja. Det er bare fordi, så ser det lige sådan lidt mere seriøst ud, når der er sådan en søjle. Ej, skal der også være en søjle her? Jeg elsker søjler i dag. Sådan der. Okay. Det ser sgu da egentlig meget fedt ud. Prøv at se. Nej, det ser da fedt ud. Jeg tror, det bliver noget af et arbejde, det her. Jeg tror, jeg får brug for ekstremt mange af de her. Nå, det er fint nok.
Vi har alt den tid i verden. Okay. Nej, Bo, du skal altså lige slappe lidt af her. Og jeg begynder sådan en lille smule at fortryde det her, fordi det er noget af et projekt, jeg har sat mig i gang med her. Bare for dovenskab. Nå, men vi skal lige have lidt flere tracks, for vi skal jo helt hen til byen. Nej, noget jeg også lige kom til at tænke på, udover der er et æsel dernede, det er, at jeg skal have redstone for, at banen overhovedet virker. Og en minevogn, som jeg ikke aner, hvordan man laver. Læn jeg godt tilbage, folkens. Det her, det bliver et langt afsnit. Nå, skal vi lige kigge, var der nogle flere? Ja, der var sgu lige lidt mere her. Lad os bare fyre lidt mere iron op herop. Heldigvis, så kan vi lave mange, mange togbaner. Mig, der søges, bruger alt mit iron på det her. Det er en ret fed togbane. Jeg tror altså, det bliver en hyggelig tur, når man sådan skal køre her. Nej! Jeg fortryder alt med den her togbane her. Jeg gider ikke have den alligevel. Okay. Se, nu bliver det sådan helt eksotisk. Nu kører man sådan ned blandt får, og der var mega lang vej nu. Og alt det redstone, jeg skal ned og skaffe også, for at det her, det virker. Oh, huja, kapakua. Vi har faktisk ikke mere iron end det her. Så spørgsmålet om det er nok, og det er det sikkert ikke. Ej, vi har ikke nok iron. Ej, jeg skal ned og skaffe iron også. Jeg kan ikke magte, venner. Jeg begynder at græde. Ikke? Sorry, Bo. Men du får altså ikke lige lov til at komme med. Der er så mange dumme monstre dernede. Og jeg kender dig. Du vil bare gerne have kødben. Det er så meget heldigt, jeg har en mine klar. Forhåbentlig skal jeg slet ikke lede. Forhåbentlig er det der bare. Se, der ligger noget iron lige der. Hvad er det? Der ligger bare sådan en... Noget indvold der. Tre iron. Yeah. Der er også noget til mig derop. Øj, dejligt. Så mangler vi bare 4.000 mere. Der ligger bare meget iron. Og jeg skal bare herned. Og der ligger også redstone. Ja, yeah. Er det ikke iron? Og så lå... der ligger redstone lige her. Ja, tak. Ja. Yeah. Prøv at se alt det redstone, der ligger her. Ej, det er jo som sendt fra himlen. Hvad var det? Nej! Så skal jeg lave sådan nogle redstone fakler, ikke? Er det ikke det, man skal? Så nu mangler vi bare iron. Det var faktisk nemt at finde redstone. Oh my god! Oh my god! Jeg gider ikke. Gå væk. Oh my... nej! Au! Lad nu være. Nej! Hvad? Hvor er vi henne? Vent lige, hvad? Hvorfor ligger der diamonds her? Og det er godt, jeg lige har gemt bare lidt iron pickaxe. Nej, hvor sindssygt. Ej, hvor dejligt, så kan vi lave, to diamond pickaxe nu. Jeg har lyst til at bare stå sådan her. Ej, det er en af de der templer. Det er det der tempel der, som jeg var inde i sidste afsnit. Som jeg ikke kan magte. Okay, jeg tror bare lige, vi gør sådan der. Jeg kan godt lide den her mine her. Det er sådan, der er alle mulige tunneler og alt muligt. Nej! Hvad? Jeg har skaffet 5 diamonds. Og jeg skulle bare ned og skaffe iron. Jeg er ret sej i dag. Jeg klapper mig selv på skulderen nu. Ej, hvad? Nej, hvad? What the hell is going on? Okay, nu har vi en diamond pickaxe. Og vi har redstone. Det kører bare. Ned med dig. Ned. Ja, hop lige derned. Okay, jeg tror faktisk, vi har rigeligt med iron nu. Og lidt mere. Og lige en lille en mere. Det kan vi godt klare det. Nej! Der er togbaner her. Ja! Så slipper jeg for at lave dem. Juhu! Ej, der ligger mange togbaner her. Den her mine her, den bliver seriøst vildere og vildere. Det giver god mening. Nej! Der ligger en minevogn. Og jeg har lige snakket om, at jeg ikke aner, hvordan man laver en. Og nu ligger der bare en lige her. Med alle mulige lækkert i. Vi har sådan nogle strømspor. Og vandmelon. Det gider vi ikke. Hvad er det der? Ja, minevogn med kiste. Kan man kun have den med kiste så? Oh my god. Nu vil jeg bare gerne op. Jeg vil bare gerne op herfra. Sådan der. Det skal ikke regne. Jeg gider det ikke. Vi kan jo faktisk bare med det samme lige få placeret de her togbaner her. Så gør vi sådan her. Jeg havde faktisk ikke troet, at jeg ville kunne færdiggøre den her togbane i det her afsnit her. Jeg troede, jeg ville være sådan mega langsom. Men det går da sådan ret godt. Ej, hvis jeg ikke har nok togbaner, jeg kan simpelthen ikke overskue det. Nu har jeg lige været nede og hente så meget. Jeg er også lidt spændt på, om jeg kan få den her togbane til at virke. Hvor jeg kan ikke finde vej mere.
Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Så kan vi lige lave nogle togbaner lige her. Så har vi et lille udendørskøkken. Gør vi sådan her. Så skal jeg finde ud af, hvordan jeg laver de her redstone-fakler. Er det sådan her? Ja, okay, det var faktisk mega nemt. Er det... Hvordan gør man? Nej, jeg forstår ikke det her. Ej, har jeg gjort noget forkert nu? Vent lige. Hvordan er det nu, man... Hvordan er det nu, man laver en togbane? Ej, det kunne lige passe, at jeg ikke aner, hvordan man gør. Er det dem her, man skal bruge? Okay. Jamen, så virker den der jo. Nej, betyder det, at jeg skal have vildt mange af de her... Dem her strømspor. Ej, nej, nej. Ej, skal jeg have vildt mange af dem? Ej, det kan jeg ikke magt. Jeg ved ikke, hvordan man laver dem. Jeg fandt dem jo bare. Det mener I ikke, det her? Nej. Det mener jeg ikke. Jeg gider ikke ned at finde guld. Er det seriøst, det her? Livet er bare dejligt. Ej, det, altså, jeg gider ikke lige at tænke på det lige nu. Jeg ved godt, at der på et eller andet tidspunkt, så bliver jeg nødt til at tænke på det. Jeg kan ikke lige magt, at jeg skal ned og finde guld. Jeg tror bare, vi laver bare lige togbanen nu. Og så må vi lige tænke på det der, de der baner bagefter. Så må vi... Ja, det, jeg ved det ikke. Vi finder ud af det. Men det bliver til gengæld... Jeg kan ikke finde ud af at sætte klokke. Det bliver til gengæld mega fedt, når det så virker, selvom det er overdrevet besværligt, det her. Lad nu være... Der skal bare være nok. Der skal være nok. Der skal bare være nok. Please. Jeg tror, vi bygger op af her. Så kommer man op her. Ja, ja. Vi har lige nok. Ja. Ja. Prøv at se her. Nu kører togbanen faktisk hele vejen op til byen her. Og så får vi den lige selvfølgelig så langt ind som muligt her til byen. Nu prøver vi bare lige. Se, hvad der sker. Hvor langt den kører her. Okay, den stopper der. Fedt nok. Ja. Oh god! Jeg gider altså ikke lige miste alt mit XP. Ej, der er godt nok også mange dyr her. Okay, vi hopper bare hurtigt forbi. Vi gør sådan her. Jeg burde egentlig også sætte nogle fakler her, sådan, så der ikke er nogen monster, der spawner på togbanen. Vennerne, vi slutter af for det her afsnit her. I næste afsnit, der skal vi have skaffet noget guld, sådan, så vi kan færdig. Gør den her togbane her. Men må ikke, at det kan lade sig gøre. For nu, der siger jeg tak, fordi I så med. Vi ses. Adios, amigos.